I denne video vil vi give et forslag til, hvordan man kan starte et akvarie op, samt gode råd til, hvad man bør gøre, og hvad man ikke bør gøre ved opstart. For mange nybegyndere i hobbyen kan det være lidt af en jungle, når man står i butikken og prøver på at finde ud af, hvad der skal til for at starte et akvarie op. Derfor vil du her se, hvordan et akvarie startes op trin for trin. .54 liter startersæt er nok det mest solgte akvarium i Danmark, og indeholder alt, hvad man skal bruge af teknik. Herudover vil de eneste udgifter være til bundlag, dekoration, planter og fisk. Inden akvariet sættes op, er det vigtigt, at man har fundet et stabilt underlag, som er i vatter. Ydermere kan det være en fordel at lægge et stykke flamingo eller en skumplade, f.eks. et lægunderlag, under akvariet. Det forebygger, hvis der skulle komme en eventuel smule sand eller andet, som kan forårsage, at glasset kan flække. Flamingoen skæres til for at give den helt præcise størrelse, så det er nemt og passer pænt ind til akvariet. Som sagt, til de fleste startersæt, der bliver solgt i dag, indeholder de en pakke med filter, varmelegeme og termometer. I visse startersæt kan der også medfølge andre ting. Vi vil nu vise, hvordan filteret skal samles og gøres klar til montering i akvariet. En god idé er at holde styr på alle smådelene i pakken, da de alle sammen har en anvendelse. Vi vil starte med at samle filteret, så det kan monteres i akvariet. Sæt de vedlagte plastikklips i sugekopperne og klik disse fast på bagsiden af filteret. Ligeledes passer de mindre klips i siden af filteret, så fiskene ikke kan sætte sig fast. Der medfølger ligeledes et stykke luftslange, som kan sættes i toppen af filteret for at få større lufttilførsel i vandet. Dette er dog valgfrit.
Teknikken i akvariet er det næste, som skal installeres. Varmelegemet er som regel forudindstillet på 26 grader, men hvis dette ikke er tilfældet, gøres det let ved at dreje på termostaten til de ønskede antal grader. 25-26 grader er passende til langt de fleste fisk. Vi placerer her filteret på endevæggen, så der kommer bedst mulig gennemstrømning i akvariet. Det gøres i et forsøg på at undgå døde områder, det vil sige områder, hvor der ikke er strøm i akvariet og derfor ikke kan suges snavs væk. Øverst på mange filtre kan man indstille udstrømmeretningen eller hastigheden på filteret. Gødningsprodukter til brug i akvariet er tit et overset emne. I de fleste tilfælde er det faktisk nødvendigt at bruge gødningsprodukter til de planter, man nu vælger. Dette bør overvejes før akvariet sættes op, da visse gødningstyper skal ligge i bundlaget. Vi har i dette tilfælde valgt at bruge et lersubstrat som gødning under bundlaget. Lersubstratet binder næringsstofferne og er en god måde at give gødning til de planter, der optager næring igennem rødderne. Dette er en nem og relativt billig måde at få en god gødning i akvariet. Ulempen med lersubstratet er, at det kan være vanskeligt at flytte planter uden at blande dette op i vandet. Det medvirker til at gøre vandet en smule støvet i en vis periode. Derefter placerer vi større dekorationer som sten og rødder. Få sat de forskellige dekorationer, så de står stabilt. Både rødder og sten er her blevet skyllet, inden de sættes i akvariet. I et vis omfang kan det anbefales at skålde rødderne, så de kan farve vandet en anelse brunt, når de har ligget lidt i akvariet. I de fleste akvarieforhandlere vil man finde et bredt udvalg af akvariegrus. Fra det meget grove, der ligner småsten, over i grus, til det helt fine sand. Det meget grove grus kan være flot i store akvarier, men kan også virke en smule voldsomt i mindre akvarier. Standardvalget er som regel at vælge en af de mange grustyper, der ikke er for fin, men heller ikke for stor i kornstørrelsen. Fint grus eller sand er rigtig godt til akvarier med gravende ciklider eller maller. Man skal dog være opmærksom på, at risikoen for, at sanden kan pakke, og derved har planten svært ved at trives. I sidste ende er bundlaget en smagssag. Inden gruset hældes i akvariet, er det en rigtig god at skylle det grundigt. I langt de fleste typer grus vil der være skidt og fint støv, som vil gøre vandet i akvariet uklart. Det fjernes let ved at skylle gruset et par gange, indtil vandet, som ligger i skålen, er klart og derved er klar til at komme i akvariet. Vi har valgt at bruge en grustype med røde og sorte sten. De har kornstørrelsen 2-4 mm, og den mørke farve på gruset burde stå i flot kontrast til de grønne planter, vi vil sætte i senere. Gruset hældes forsigtigt i akvariet, og specielt forsigtigt, hvis man som her har lagt et bundladsgødning først. For at opnå større dybde effekt i akvariet, lægger man oftest et tykkere lag grus ved bagruden end ved forruden.
planter kommes i, foretages de sidste rettelser på sten og rødder. Sørg for, at varmelemmet ikke bliver dækket med gruset, da dette skal have konstant vandstrøm omkring sig. Vi vil her vise 4 forskellige typer akvarieplanter, som er almindelige hos akvarieforhandlerne. Disse er alle forskellige på den måde, de klargøres inden udplantning, og på den måde, de plantes på. Jeg starter her med Carbombaen, som er en let plante at have med at gøre. Oftest kommer den uden potte, men med et lille metalbælte omkring bunden. Den næste er Cryptocorynen. Denne slægt er en rigtig god begynderplante, og stiller ikke de store krav til lys. Denne plante fås altid i potte og fjernes sammen med den omkringliggende stenuld. Man kan plante dem i grupper, eller også som her, dele den op i mindre enkelte grupper, så planten fylder mere. Ved at skille planten ad og dele dem i mindre grupper, får den bedre plads til at brede sig. Den næste plante vi vil kigge på er Echinodoris blairi. Det er ligeledes en let plante at holde og meget almindelig i handel. Som før tages potten og stenulden fjernes omkring plantens rødder. Echinodoris' rødder klippes, så der er ca. 4-5 cm tilbage. Specielt ved Echinodoris er, at man bør fjerne de yderste blade på planten, da dette er overvandsblade. Da planten nu sættes under vand, vil disse alligevel blive grimme og falde af. Som regel er det passende at lade 3-4 blade siddende tilbage. Disse er undervandsblade og kendes oftest ved at være meget bløde og tynde. Den sidste plante vi vil gøre klar til udplantning er Hygrophila. Dette er en relativt nem slægt og kan bruges af de fleste nybegyndere. Som ved de andre planter fjernes først potten og herefter stenulden. Planten er nu klar til udplantning.
For at kunne plante de første planter, vil vi nu fylde 5-10 cm vand i akvariet. Læg mærke til, at vi bruger en dyb skål eller en tallerken i bunden af akvariet for ikke at hvirvle op i bundlaget og gødningen. Vi starter med at binde mos på rødderne. Mos fås i forskellige typer og varierer også i sværhedsgrad. Dog er de som regel lettere at have med at gøre, når de først har fået fat. Her har vi valgt den almindelige Java-mos, som bindes fast med et stykke mørkt sytråd. Derefter planter vi de høje baggrundsplanter. Sørg for, at planternes rødder er dækket helt til med grus, og tryk let omkring planten for at sikre, at den står godt fast. I vores tilfælde er det Echinodorus bleri, vi bruger som baggrundsplante. Efter baggrundsplanterne er plantet, kan man bevæge sig fremad til forgrundsplanterne. Der findes mange små forgrundsplanter, som er krævende i forhold til lys og gødning. Men her kan man f.eks. vælge nogle af de lavere kryptogryner, da disse er lettere at holde. Sæt dig grundigt ind i, hvilke krav dine planter stiller, når du køber dem. Der bør tages højde for disse ved anlægning af akvariet, samt når planten placeres blandt dekorationer. Nogle planter trives fint i skygge fra større planter, og andre vil dø. Grundlæggende er der ingen regler for akvarieindretning. Brug din fantasi og lav det ligesom du gerne vil have det. Vi er nu færdige med at plante og fylder derefter op med vand. Til dette akvarie har vi brugt 6 potter med planter. Akvariet er nu fyldt op, pumpen og varmelemmet er tændt, og lyset er indstillet til 10 timer. Akvariet skal nu stå og køre med pumpen tændt døgnet rundt i mindst 7 dage, før der kan komme fisk i. Dette gøres for at sikre en så god opstart af akvariet som muligt. Her har vi valgt en opsætning med 10 zebrafisk, 5 plattiger og 6 kobberpansermatter. Da der er stor forskel på, hvilke krav fisk stiller, er det vigtigt at have sat sig grundigt ind i de forskellige arter, inden man besøger forhandleren. Efter kort tid er akvariet allerede vokset til. Her ses det efter ca. 3 uger. Tak fordi I kiggede med. Vi håber, at denne video har kunnet virke som inspiration til en god opstart af dit akvarium. Held og lykke med det.